Du kender godt situationen. Du sidder sammen med dine venner, og I sidder og snakker, men de snakker hele tiden om et eller andet, som du ikke helt ved noget om. Hvem er det nu lige, der er statsminister, og hvordan gik det egentlig i weekendens Superliga-kampe? Tekst-TV er ikke inden for rækkevidde, og du har heller ikke en computer lige ved siden af dig. Så hvad gør man i den situation? Forbrugerekspert Henrik Linniger, du har altid et godt råd, og har du også et godt råd til at klare den her situation? Ja, du kan bare læse en gratis avis. Altid også. Tusind tak for det, Henrik, og nu skal vi en tur ud i Senias Lounge.